Vi er kommet til vers 17 i kapitel 3 i Filipperbrevet. Vi skal læse vers 17 til og med vers 1 i kapitel 4. Efterlign mig, brødre, og se hen til dem, der lever efter det forbillede, I har i os. For det er mange, eller der er mange. Jeg har ofte nævnt den for jer, og nu nævner jeg den også med gråd, der lever som fjender af Kristi kors. De ender i fortabelse. Buen er deres Gud. De sætter en ære i deres skam. De tænker kun på det jordiske. Men vort borgerskab er i himlene. Derfor venter vi også Herren Jesus Kristus som frelser. Han skal forvandle vort fornedrede legeme og give det skikkelse som hans herliggjorte legeme med den kraft, hvormed han kan underlægge sig alt. Derfor, mine kære brødre, som jeg længes efter, min glæde og min sejrskrans, står således fast i Herren, mine kære. Paulus vender tilbage til det der spor med at have åndelige forbilleder, altså den her rabbinske forståelse af, hvordan åndelige ledere skal være, at det handler ikke bare om det, de siger, det handler også om den måde, de lever på. Og nu siger han til de her mennesker i Filippi, som på en eller anden måde er Paulus' disciple, efterlign mig. Altså, det er så udansk det her, at vi skal på en eller anden måde fremhæve os selv. Og det er jo ikke fordi, at Paulus sætter sig selv på en pedestal. Det er slet ikke det, Paulus er interesseret i, men han ved godt, han anerkender, at han er rabbiner. Han anerkender, at han er en åndelig leder, han har et ansvar, og derfor efterstræber han at leve i overensstemmelse med det, han forkynder. Og derfor, efterlign mig, siger han. Efterlign mig, så I lever efter det forbillede, I har i os. Hvorfor nævner han det på den måde? Fordi der er mange mennesker, siger han, som handler imod det her. Som forkynder falsk, og som lever falsk. Buen er deres Gud. Hvad mener han med det? Han mener, at der, hvor man har buen så god, det vil sige, at det er sulten. Det er, at jeg ikke er stillet min sult, og jeg får mine umiddelbare lyster opfyldt. Det er det, som glæder mig. Og sådan er der nogen har det i forhold til deres tjeneste for evangeliet. Og de er ligeglade med budskabet, de forkynder falsk, bare de får ære for andre mennesker, ikke også? Bare de har de ydre i orden, så går det nok. Det er, at buen er deres Gud. De her mennesker, siger Paulus, det er ikke bare, at de er dårlige ledere og dårlige forkyndere. De går fortabt. De ender i helvede. Og det samme gør alle dem, der tager imod deres budskab. Så det er meget alvorligt. Og Paulus siger det med smerte, med gråd, fordi han sørger over de her mennesker. Han ønsker ikke, at de skal ende i fortabelse. Han ønsker, at de må omvende sig. Men alligevel, efterlign mig, siger han. Hvorfor? For det er hans borgerskab er i himlen. Buen er ikke hans Gud. Han stræber efter at have Jesus på højsædet, sætte evangeliet i højsædet. Sådan skal I også gøre. Hvorfor? For det er Jesus, der har kraften til at forvandle os. Det er Jesus, som engang kommer igen, og der vil han dømme. Og så vil han forvandle os. Så vil synden og begæret efter synden vil forsvinde. Og vi får nye legemer, og vi får fornyet vores lyst. Så alt det, som før ønskede mørket og ønskede synden og ønskede at vende sig bort fra Gud, alt det forsvinder. Og tilbage er kun os, den rigtige os, den nye os, som ønsker Gud og som vil Gud. Lad os ikke lytte til de falske forkyndere, lige meget hvor charmerende de er. Lad os bøje os for Kristi budskab og efterligne dem, som lever i overensstemmelse og lever efter det.